Jakob, du har lige været på scenen her til West Wind Challenge. Vi har lige fanget dig her i pausen. Og det er jo blandt andet på grund af AH's ladestander, at du er kommet op for at fortælle om dem. Hvad er jeres strategi? Hvorfor skal elkunderne i Vestjylland være med til at betale for ladestandere? Jamen, der er behov for ladestandere. Og den dagsorden kan man så vælge at skubbe rundt mellem sig, og ingen tager den, og alle vil gerne have det. I AH har bestyrelsen besluttet sig for, og det synes jeg er en rigtig god idé, jeg selv har været til at indstille til dem, at vi tager den dagsorden. Vi sætter lynladere op, så vi er godt dækket. Fordi hvem vil i virkeligheden købe en elbil, hvis man kører for forhandleren, ikke aner, hvor man skulle få den ladet op igen. Så derfor har vi sagt, at den dagsorden tager vi, så ruller vi ud. Og vi kan ikke nødvendigvis sige, at det er fra starten en guldrendet forretning, men det er nødvendigt at gøre. Og den type selskab, som vi er, vi har kræfterne til at løfte i vores område, så kan nogle andre løfte et andet sted. Men hvis alle gør, hvad de kan, så skal vi nok komme derhen. Så derfor har vi valgt at sætte de her lynlader op. Det er en ret stor investering, vi laver, og der kommer også flere. Men det er simpelthen, fordi det gavner både vores erhverv og vores fastboende, men også turister og pendlere, at de har mulighed for at lade, når de ikke lige er hjemme. Og der lige er et behov for, at man skal have fyldt noget energi på bilen, så man kan komme videre. Så det er simpelthen for at tage dagsordenen og sige, jamen nu gør vi vores del. I midten af nullerne, der var mange, der var efter elselskaberne, fordi de begyndte at rulle fiber ud. I dag der er der vel ikke nogen, der kunne forestille sig, at der ikke skulle være fiber. Er det måske lidt den samme tidsperiode, vi står i? Jeg tror lidt, det er det samme. Jeg tror til gengæld, at vi skal huske, at vi skal kunne forklare, hvad vi gør, og hvorfor vi gør det. Og det mener jeg også godt, vi kan. For vi dækker et behov, der ikke er der, eller ikke kan blive dækket på anden vis i øjeblikket. Så vi vil gerne skubbe igen. Vores mål er ikke i AH, at vi skal være landsdækkende og have lader alle steder. Vi prøver bare at dække vores bane af og sige, de andelshavere, de folk, der bor i vores område, de folk, der lever og arbejder i vores område, skal have den mulighed for at få ladet deres elbil, og dermed have muligheden for at skifte til elbil. Har I lavet nogle beregninger på, hvornår I tror, de har tjent hjem, de har lavet standarder? Nej, vi har faktisk valgt at sige, nu gør vi det her, og så venter vi lidt med at lave den beregning. Og det gør vi simpelthen ud fra den betragtning, at hvis man venter til alting kan betale sig, så kan du risikere at komme så sent, eller slet ikke komme i gang. Så vi har valgt at sige, nu læner vi os lidt ud og får startet det her op. Og så skal det nok vise sig, at det kommer hjem igen. Men vi har heller ikke slået så stort brød op, at vi er i gang med, og at vi er gået på casino med pengene. Det er slet ikke der, vi er. Men vi er også nødt til at vise et ansvar for vores område. Og det er det, vi har vist. Man ser jo nogle gange direktører for diverse elselskaber stå og være lidt ked af, at elkablerne bliver overbelastet. Det bliver jo voldsomt dyrt, alt det her. Men I kommer vel også til at have en stor indtjeningsmulighed, hvis I skal være fremtidens energiselskab? Jamen, det er ikke en guldrendet forretning at drive et elnet. Det skal kunne bære sig selv over tid. Men alle vores investeringer laver vi jo over med en 40 eller 50 år i horisont. Hver gang vi putter en krone i jorden, så skal vi jo altså tænke os om, fordi vi har først fået pengene hjem igen om 40 eller 50 år. Men vi bliver jo nødt til at gøre det her, for alternativet er jo, at vi siger, jamen hvis ikke vi skal være fossile, og vi ikke vil have gas fra Putin, jamen så lige pludselig har vi jo ikke nogen energikilder, hvis ikke vi udbygger vores elnet til at kunne løse opgaven. Og det gør vi gerne i vores område. Lige kort her til sidst. I har netop åbnet en stander ved Brejningkrydset, har jeg set. Hvad er der ellers åbnet? Hvad kommer lige? Jamen, vi har lige åbnet den i går, var jeg ude, og jeg har også været ude at teste den i dag. En lynlader. Vi har sat en lynlader op ude i midten af Søndervig. Og så kommer der yderligere 6 lynlader op, fordelt ud over området. Og flere kommer sikkert også til efterfølgende. Og det er simpelthen for, at man hurtigt kan få mange procent opladning på sin bil, når man er på vej. Held og lykke med det. Mange tak skal du have.